Filmer du, Fred? Ja. Yes, den er skæv. Sådan der, okay. Hvad er det i dag? Episode 7, 8? Et eller andet, fuck det. Episode 8. Det er Ja, også kom, lige lad meget. ham snakke. Der er Emil her. Nu, var. Nej, i fucking morgen, bror, nu. Okay. Hej. Jeg hedder Emil, og jeg er lige fyldt 16 år gammel. Wow, det er fucking lige meget, det der. Hallo, det er lige snakke. Ja, men vi vil godt høre, hvorfor du vil være med, ikke andet. Du vil ikke høre din fucking livshistorie. Nej, fuck det der. Okay, jamen, ja, okay, det er fordi, jeg ligesom, jeg vil gerne være med. Fordi I fucking grineren, og I laver vildt mange grineren ting, og det, altså, jeg kan sagtens, jeg vil gerne ligesom, jeg kan godt klare de her ting, I laver. Han kan godt svømme, Ja, han kan godt selvfølgelig svømme. kan Og I jeg kender også, hvis man Selvfølgelig skal kan være en jeg del af svømme, vores crew, så skal man igennem en lille udfordring. Emil her, han skal ud at svømme. Det er røvkoldt. Vi binder hans arm bag ryggen, han skal derud og tilbage igen. Prøv lige at filme det. Helt derude. Så det tænker jeg bare, vi går i gang med, ikke? Ja, bror. Og hvis Så er du med i gruppen? Ja. det kan han sagtens. Ja. Yes. Okay. Ja. Rigtig stramt. Skal jeg holde dine briller for dig? Har I et håndklæde? Fryser du, bror? Fryser du? Nej, bror. Fuck, det er fint nok. Ja, fuck, han lyver, mand. Bror, du skal lade være med at gå i panik, okay? Fordi altså, du vil ikke have det gå galt. Nej, bror. Selvfølgelig ikke. Held og lykke. Tak, Charlie. Hvis du ikke hopper nu, så er det kraften ikke mere. Kom så, Emil! Ja, tak, Emil. Hvor sker det for helvede? Fysen! Okay! Du skal ud til midten, bro. Hvorfor går det så langsomt? Kom, hurtigere. Kom op, for helvede. Hvad fuck laver han? Hvorfor er han ikke op? Hvorfor reagerer I ikke? Han drukner jo tydeligvis. Hvorfor kommer han ikke op? Han fucking drukner. En eller anden hjælp ham. Emil! Emil! Hallo, Fred, hjælp mig så. Kom nu op! Vi derovre. Emil. Fred, han er bevidstløs. Fuck. Jeg skal ringe til nogen. Gutter, jeg henter kameraet, gutter. Det kan rent faktisk fucking fed. Du skal ringe til politiet. Bro, er du fucking mærkelig, Kasim? Halla, vil du gøre det i fængsel eller hvad? Hvad mener du? Fængsel, han ligger død. Ja, vi finder sgu da på et eller andet. Hvad vil du ellers gøre? Ærligt, fuck det her. Du kan ikke gå lige nu! Ærligt, find på noget selv. Fred, kom her! Kom. Jeg er tilbage nu. Jeg filmer. Hvorfor fuck filmer du? Han ligger død. Pak det væk. Bror, det er lige meget. Bare lad ham filme, vi kan slette det bagefter. Vi skal bare lige få styr på det her først, okay? Så kan vi slette det. Det er fint. Okay, så lad mig fucking ringe til nogen. Hallo, hvad selv vi skal have? Please, giv mig min fucking telefon, så jeg kan ringe til nogen. Prøv at fucking høre, Kasim! Når jeg siger, du ikke ringer til nogen, så fucking ringer du ikke til nogen. Er du med? Så hvad fuck er der galt med dig? Han ligger død. Har du ikke situationsfornemmelse? Bro, mand. Nu Altså, fucking du gør skal vi. lade være med Som det jeg der. fucking siger, og du stiller ikke nogen spørgsmål. Okay? Ellers ender du selv i det der vand. Fuck, hvad du så gør ved det? Nu viser jeg dig, hvad vi fucking gør. Olli, tag hans arm. Hvad er det, der sker? Hjælp mig. Hjælp mig. Hvad sker der? Okay. Fred? Hvad er det, der sker? Det er en fucking opgave nu. Ja, du fuck af herfra. Han er ikke til fucking nogen. Er du med? Hvad med dig? Der kommer en fucking Emil. Hvad er det, der sker? Fred, kom her. Det er det rigtige. Hvis I går nogle steder, så er I fucking ude af gruppen. Og de mangler kun dig nu. Bror, jeg tror ikke, der er nogen gruppe mere. Hvad er det, der sker?